Hej med jer folkens, og velkommen til endnu en friluftsvideo. Men inden vi kommer til vores overnatning i den svenske skov, stoppede vi lige forbi Landskrona, hvor Middelhavsfortet, der oprindeligt er bygget af Christian den 3. af Danmark i 1549. Det er super spændende det her sted her. Det er nemlig bygget som et rent defensivt fæstningsværk med 2 komplette voldgrave. Der er krydsildsbastioner og artilleri til kanoner. Uden for den ydre voldgrav dækket af en 3. og smallere voldgrav nordvest og nordøst. Befæstnings- og voldgravssystemet omkring slottet er kendt for at være et af Europas største og bedst bevarede. Men fortet blev kortvarigt erobret af svenskerne i 1644, men de forlod det hurtigt, og det kom tilbage på de danske hænder. Det blev den svenske kongens ejendom i 1658 som følge af Roskilde-traktaten. Men mellem 1667 og 1675 blev der udvidet omfattende på bastionerne, og den 2. august 1676 under den skånske krig overgav kommandant Lindeberg sig selv og slottet til den danske hær, og mellem 1676 og 79 blev slottet brugt som kommandocenter af den skånske frivillige hærkorps, også kendt som friskytterne, eller i den mere historie, i hvert fald den svenske historie, blev de kendt som snaphanerne. Så sammen med dem og den regulære danske hær, så kæmpede de mod svenskerne her på fortet. Lindeberg, han overlevede danskerne, men han blev senere henrettet på ordre af den svenske konge, kong Karl den 11. af Sverige, under den store nordiske krig. Og den anden danske erobring af Skåne i 1711 kom Landskrona hurtigt på danske hænder, men kastellet blev aldrig taget tilbage af danskerne. Og i 1720, efter en traktat kommanderet af den franske Fontainebleau, blev Skåne, Landskrona og dets fort for første gang officielt dele af Sverige. Den seneste fredstraktat mellem Danmark og Sverige blev underskrevet en måned efter Fontainebleau og kendt som traktaten i Stockholm den 3. juli 1720. Det var altså en lille smule her om det her Landskrona-fort, som er ret spændende, fordi det altså er bygget af Christian den 3., en dansk konge, og vi har faktisk haft rigtig mange kampe heroppe i Landskrona med svenskerne. Super fed historie, og faktisk et ret flot fort. Det blev også senere under 1. og 2. verdenskrig, der blev det brugt, i hvert fald under 1. verdenskrig, der blev det brugt som et fængsel, og i 2. verdenskrig, der blev det lavet om fra fængsel til et tilflugtssted for alle jøderne, som flygtede fra Danmark til Sverige. Men nok om det, lad os hoppe ud i skoven, lad os hoppe ud og se, hvad der egentlig tilbyder os ude i den svenske skov. Hej med jer folkens, og velkommen til endnu en friluftsvideo, hvor jeg er taget til det meget, meget farlige Sverige med min storebror. Og han er lige i gang med at sætte sit tippetelt op. Det kan være, at vi får lov at kigge på det lidt senere. Jeg har taget hængekøjen med, og den skal vi til at sætte op. Der ligger faktisk et shelter lige hernede, men vi var simpelthen ikke hurtigt nok til at køre op og få sat os på det. Det er jo stadigvæk ligesom i Danmark, at det er første til mølle-princippet, så når man det, så er det ens. Det var super fedt. Der var brænde. Det gør man jo i Sverige, der ligger de brænde ud, så man kan bruge det. Super fedt shelter. Lidt anderledes end de danske shelters. De er meget mere små, dem her, men der kan stadig ligge 8 personer inde i, siger de. Og så var der en bænkesæt og alt muligt, så det havde været super perfekt. Men det er fint. Vi har fundet sådan en lille primitiv bålplads, som nogen har lavet. Og her spenderer vi så lige natten, og så tager vi egentlig bare mere nordpå for hver dag, der går. Det bliver nok cirka en hel uge, vi er afsted, så det bliver spændt på at se, hvor meget strøm vi kan flyve med at holde på kameraet. Men lad os komme i gang med det. Lad os se nogle timelapse af vores setups.
Sådan, så var der lige lidt magi i luften, og så stod den der. Det begyndte lige pludselig at blæse, så jeg slukkede lige kameraet, fordi at det gad jeg ikke stå og biks med. Men jeg har taget mit nyeste legetøj med, som I nok allerede har set i den tidligere video, jeg ikke har udgivet endnu, men i hvert fald ikke på det tidspunkt, at jeg filmer det her. Den er måske lidt sindssyg at have med på den tur her, i forhold til at vi stadig jo er i august, og det er varmt og alt muligt. Det har været op til 24 grader her i Sverige i dag, men den her går altså helt ned til minus 25. Og det er simpelthen fordi, jeg vil prøve at se, om jeg kan sove med den her i hængekøjen, uden at have underblanket eller liggeunderlag. Og så må vi se, hvor varmt det bliver. Så kan jeg jo altid åbne den. Men det er det, der er planen i dag. Jeg har sat tarpen utrolig langt ned, fordi at det blæser ret meget fra den vinkel herovre af. Så det er simpelthen bare for at prøve at undgå vinden så meget som muligt. Det er altså den, der får os for alvor til at få hypothermia herude i skoven. Så det skal vi undgå. Så koger vandet. Så har jeg åbnet ikke internet. Så står jeg ikke. Så koger vandet sgu. Nå, folkens, vi skal sgu lige... Vi fik ikke rigtig taget os sammen til at spise frokost på vej herover, men vi fandt endelig sådan en butik, der mindede lidt om Harald Skrald og Tigeren og Normal, og der var alt muligt spændende. Ja. Der fandt vi de her to meget hurtige tilføje vand, og så er der mad. Så det skal vi have. Valgte du den med jalapenos, eller var det mig? Det var nok mig. Det var dig. Okay. Så vi skal sådan set faktisk bare åbne den her. Og hvad står der så? Meget vand skal der i? Det står vel ikke noget. Nej, faktisk så skal der en i mikroovn. Ja, det tænkte jeg nok. Så ved du hvad, skal vi ikke prøve bare med kogende vand og se om det bliver godt nok? Fordi jeg var sådan. Så kan man lære det. Når det står på svenska. Det er i hvert fald varmt det der. Au, for satan. Onkel Bens. Med Spider-Mans yndlings. Ja. Hey! Gesundheit. Dansk øl i den svenske skov. Skål! Skål! Smager sgu også godt i Sverige. Ja, det eneste der manglede, det var bare lige, hvis den var lidt koldere. Ja. Men ellers så... Jeg tror, det er fint. Det bliver køleskab i siden af. Ja, det er rent nok. Så skal man bare binde snor i det. Så stikker de af. Nej, ned på. Ja, det kunne man også gøre. Det var ikke sådan, det skulle laves, men det kan spises. Så er der suppe bagefter. Rissuppe. Ja, rissuppe. Altså, det var jo pre-cooked, det her lækre Nu må vi se, om vi får racer med om morgenen. Hot Tex-Mex style rice. Jamen, så er det godt, at vi kan finde en tankstation et eller andet sted. Ja. Ja, det er lige en appetizer til den klassiske tomat-sake-suppe, der kommer her lidt senere. Prof. Ja, nu fik du også hjælp, ikke? Høtrundeller. Ja, det kan også bruges.
Når du har taget billeder af det, eller hvad? Nej. Nå. Ej, det er vådt. Håb det får fat. Det er ikke fordi jeg sidder lige i røgen. Ja. Så er der ellers gang nok i den. Ja, men nu lagde jeg den også på jo. Jeg havde jo det første, jeg lagde på, det har jeg jo gået og nappet fra træerne. Ja. Det er det der mest harpiks i, ikke? Jeg var faktisk lidt i tvivl om det der vat der, det ville sætte ild i, men det gik fandme stærkt, man. Den skulle kun have 2 spark, så var der klar, så var der fandme fest. Ja. Ja, så er den skulle blevet lidt 9, tror jeg, og vi har bare siddet og slappet lidt af og lige fået noget øl og nydt den svenske skov. Vi er egentlig ikke rigtig sultne efter vi tog det der hurtige onkel Bens der. Så det kan godt være, at vi bare lader være. Vi har lidt snacks, hvis det skal være, og så har vi selvfølgelig tomatsuppen til i morgen. Men jeg fik lyst til en kop kakao, så det synes jeg selvfølgelig, jeg har rettighed til. Så er du hej. Har jeg ikke det? Nej. Tommy han sidder over bag ved og er blevet kedelig. Nej, han har fundet sig et rigtig godt træ. Han sidder og læner sig op af med en bajer i hånden og kigger ud over vandet. Og der er også lækkert her lige nu. Den eneste grund til, at jeg har det lys på det er fordi, at kameraet overhovedet ikke kan følge med lige nu på lysniveauet. Men sådan er det. Ny fancy kop. Skal prøves. Og så min kakao her. Og så har vi snydt hjemmefra, som mig at gøre i køkkenet. Vi har kokvandet. It's hot. Jeg tror, den er varm. Skal vi brænde tungen nu? Nej, den er for varm. Jeg gider ikke at brænde tungen, jeg kan mærke det. Cut, Elliot, cut! Welcome to Sagi's Red Light District. Nu er kakaoen kold, så jeg kan drikke. Skål! Det er desværre ikke O'boy kakao, men det skal jeg have skaffet mig. Lige meget hvad man siger, så er den svenske O'boy kakao den bedste. Og sådan er det. Det er blevet sengetid for mit vedkommende i hvert fald. Jeg er en træt gammel mand. Fordi at lige inden vi tog afsted, der var jeg lige i Hillerød og trampe i 12 timer til vi elsker 90'er-festen. Så benene er trætte, ryggen er træt, men det har været super fedt og indtil videre her og været en sput i skoven med brormand. Det var faktisk hans, eller det er ikke, det er hans første rigtige sådan, friluftstur, men han har jo prøvet det med at sove i skoven før. Han er jo en gammel militærmand, så det der med at lave byakker, det er fandme ikke noget nyt for ham. Men nu må vi se, om han overlever. Jeg snyder lidt jo, jeg sover over jorden. Folkens, tusind tak fordi I er med nu. Vi ses igen i morgen tidlig. Det er sengetid.
Godmorgen, folkens. Det er sindssyg solopgang, der er gang i lige nu. Nå. Skal vi få lavet noget morgenkaffe? Kom i gang.
Så skal vi have gang i noget svensk stegflæsk. Jeg tror, der står stegflæsk. Og det er altså lidt mere hissige stykker end... Er du så til det? Der er lidt mere hissige stykker, end hvad vi er vant til derhjemme, folkens. Det er altså nogle rimelig crazy stykker, det her. Og de er hammer sindssygt tykke, så det bliver sindssygt godt, det her. Spørgsmålet er, om vi faktisk lige skal halvere dem en gang her. Meget hurtigt. Koge vandet? Ja. Super. Så laver du bare kaffen. Det er i den brune task. Jeg skal bare væk fra røgen. Ja. Men det er nogle voldsomme stykker, det her. Men det er fedt. Der kan Danmark godt gå hjem. Altså røg, hvorfor skal du forfølge mig? Det er fordi, at du er på din første rigtige friluftstur, så skal du have røgvenneren med dig. Første rigtige. Jeg kan love dig for, at jeg har været på friluftstur, da jeg har været på ung. Da du var militæret? Ja, også der. Nå, okay. Jeg lå i bivak, som jeg selv har lavet, med 2 tæpper af de der, spejdertæpper. Der havde vi 2 tæpper, og så skulle vi ligge om vinteren i februar måned med sne og det hele dækket til. Der skulle vi ligge i bivak med det. Det var sådan, så jeg var nødt til at tage ABC-dragten på, for at ligge med den ud over min uniform, og så have de 2 tæpper over mig. Fuck, det var koldt. Og det var i militæret, kan jeg høre, når du sagde uniform, eller hvad? Eller bare spejderuniformen? Jamen, det er jo ABC-dragten, det er jo kemikaliedragten. Åh, ja, den der stadiondragt. Bamsedragt der. Ja, okay. Bare for at holde varmen der. Jeg tror, vi skulle, da jeg alligevel var inde i Biltema der skulle jeg alligevel have købt mig en hvad hedder den, spadel. Ja. Det er det eneste, jeg faktisk mangler. Du flæskestykker, mand. Ja, det er jerndødt. Bare lige så Martin Rix, han altså lige ser og sagt, at han også godt kan drikke sort kaffe. Den er sort, skovkaffe. Skål, min ven. Den var varm. Jeg er også lidt kogt, mand. Yes. Men min tunge siger, den var varm. Skovkaffe. Vi tager bare 3 her. Vi har også noget brød. Sådan der. Der er 4. Vil du have en mere? Vil jeg en til? Vi skal nedlige. Det er godt fod, mand. Hvor skal jeg æde? Skal vi have dem her, eller skal vi have flødene? Vi tager bare dem der, tænker jeg. Det må vi videre flygte til senere. Så det bliver lige en gang ruskom snusk, det her. Men det skal du også så brænder det på. Skal de her på bål, eller tager vi dem bare? Tager dem bare som det er. Okay, så er der serveret. Tænker jo... Vetakata svenskar. Kallepis der. Eller hvad? Det kan du da godt. Nu har du lukket mig til at købe det. Så skal vi fandme smage på det pis. Så skal vi næsten have ost på. Jo. Det har jeg her. Og der er osten der. Kalles. Jeg ved ikke, hvad det er. Det bliver spændende. Ja. Så her har vi lidt på, ikke? Her har vi en myg ost. Skinka. Som buku smørost. Krik mig favorit. Yes. Yes fra Superman. Skal du have noget kalde? Jeg glemmer til at se, hvordan konsistensen er.
Det er sådan noget... Så vidt jeg kan huske, så er det sådan noget rødt noget-agtigt. Og det er sådan lidt lyserødt. Ja. Bottoms up. Godt. De bruger det som sådan en ekstra krydderi. Enten fordi jeg har brændt tungen, jeg ikke kunne smage det, eller så... Det er jo ikke dårligt. Nej. Jeg troede, det var sådan noget... Nå, så lærte man det. De har også noget krydderi, som man kan bruge. Okay. Det kommer man også oven på alt. Det er sådan en form for saltkrydderi, der giver mere smag. Mm. Det er ikke bare aromat, de kommer på, vel? Jo, det er sådan noget lignende. Okay, fordi det var også det Kenneth, han gjorde. Aromat på alt. Ja. Nå. Mm. Simpelt, men godt. Det er livet. Det eneste, der mangler, var ketchup. Men vi har kaldes. Ja, vi har kaldet. Og jeg kunne være, at jeg skulle sende det til Kalle. Det kunne du da gøre. Ja, så går turen videre. Hvad sagde du vestpå først? Ja, vestpå. Nej, sydvest. Sydvest, og så nordpå derefter. Mere nordpå. Så lad os komme afsted. Yes. Der var det her, mand. Der er sgu da ikke nogen dernede, er der? Prøv at se, mand. Det er en af de der svenske floder der, mand. Nej, folk, vi har sgu lige fundet ud af, at dem, der var på shelteret i går, hvor vi ikke kunne få lov at sove, de er skrubbet af. Så vi skal lige ned og have en kigger. Det har også været federe at være her. Bare prøv at se en udsigt. Ja. Og de har et bord og en bænk. Så er lige graffiti-malet lidt, den der, men... Der er nogen, der har glemt noget. Ja. Og der er 2 bål endda. Ja. Ja, vi kunne nok godt have været der også. Og så har... Nakkede du lige den der? Ja. Men, der er også økser og sådan noget. ja, men det er det, der er så fucking sindssygt ved Sverige. Der er både brandslukker og økser og alt muligt, du kan låne. Og der er også luftembrasser og... Ja, det er så lidt fucked, at folk ikke... Det har folk ikke taget med, fordi det er gået i stykker. Det er så åndssvagt, ikke? Skånlederen SL1. Okay, jeg skulle bruge det her som sæde. Men lad os lige kigge på det der shelter der, folkens, fordi at det er jo meget anderledes. Ja, men der er det hele her. Så det er jo meget anderledes i forhold til, hvordan det vil være hjemme i Danmark. Princippet er det samme. Det ligner bare det her lidt mere simpelt, men det er også, de har rigtig mange af dem. Egentlig så kan jeg godt lide, at de bare har valgt bare at lægge plader ud frem for det trægulv, som de basically ligger i Danmark. Men her kunne der i hvert fald have været rimelig nice og fed location. Lidt mere åbent her, end det vi fandt derovre. Så vi håber selvfølgelig på, at vi finder noget lige så fedt senere, når vi når dertil. Men nu skal vi på eventyr. Ud og opleve Tommys barndom. Yes. Det er også derfor, vi er her. Og med det, folkens, så slutter vi af her på den første del af det svenske eventyr. Vi kører videre, og vi ses i part 2, som kommer meget snart. Indtil da, folkens, så husk selvfølgelig at like videoen, husk at subscribe. Husk, der er masser af andet content lige her på kanalen. Blot klik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Ha' det helt fantastisk, til vi ses igen. Hej hej.